1949 eller cirka deromkring, da der var krig i Korea. Skibet Jutlandia, de kom vidt omkring, for der var krig i Korea. Udstyret var gælder til sag, som en hydende hospital. Geo for Jutlandia, hun kommer som kælde til slæst. Hjemme er gælderen hjemme fra jagt, og sømanden hjemme fra hævet. Når drenge nødt skal i krig, så er der kvinderne forbi på de røde kors, malede skibe. Lili Marlene synger, og vi kan se, når de er fatter på striben. Men nogen af dem, de spiller første violin. Kom on, soldier, syng med på melodien. Oh, hey, oh, for Jutlandia, vi kommer som kaldet til sted. Hjemme er her, og hjemmen var jagt, og sømanden hjemme. Kommer så kaldet til sted. Hjemme er jeg, hjemme fra jagt, og sømanden hjemme fra Gennem natten